Mit navn er Annika. Jeg er en af ejerne af Villa Vi, som er en kaffebar, en café, et kreativt multihus, sted i hjertet af Lyngby Sognefri. Det ligger i vores kerne at støtte det lokale liv, og derfor vil vi gerne være en del af Handelsforeningen. Vi er samarbejdsvillige, og vi elsker at støtte lokalt. I den her del af butikken, der har vi omkring 50 forskellige lokale designer og kunstnere, der laver alle mulige kreative ting. Alle vores drikkevarer og specialiteter i butikken er fra danske producenter, og en største del af det, som vi sælger, er økologisk. Vi har flere forbrugslokaler med charme fra det gamle værksted, hvor vi afholder kreative workshops, små musikarrangementer, private arrangementer og fester. Vi har også været der for masser af grupper, såsom mødergrupper, løbegrupper, strikkedamer, foreninger og meget mere. Og så selvfølgelig kom forbi og sige hej, fordi vi glæder os til at møde dig.